Jeg hedder Christian Bum Jakob. Prøv lige igen. Tempeh er et fermenteret, plantebaseret fødevare. Vi laver den samme fermentering, men af nordisk råvarer. Jeg hedder Christian Munk Jacobsen, og jeg er en af stifterne i virksomheden Future. I Future der laver vi og producerer vi et plantebaseret produkt, plantebaseret protein, som vi laver af fermenteret bælgfrugter. Ligesom at man i Danmark har en stor industri og tradition inden for at producere eksempelvis ost eller øl, jamen så arbejder man så med nogle kulturer. Vi arbejder så med en skimmelkultur, hvor vi så går ind og skaber de optimale forudsætninger i, hvad kan man sige, i bønnerne eller for bønnerne for at fermentere for de her løse kogte bønner til så en fast masse, som du så kan bruge i din hverdagsmad. Det kom på, at jeg blev inspireret kvæg. Jeg lavede et studie på min uddannelse omkring, hvordan man fik folk til at spise flere bælgfrugter, fordi at bælgfrugter har en masse gode egenskaber i form af, men det er bæredygtigt, det er super sundt, det er, hvad kan man sige, godt for klimaet. I den søgen og i den, hvad kan man sige, proces blev jeg så introduceret til en masse forskellige plantebaserede alternativer, kødalternativer, om man vil. Og jeg blev også introduceret til tempeh. Det der er det fine ved tempeh, det er, at det er lige meget, hvilken vinkel man ser det fra i forhold til, om det er sundhedsmæssigt, bæredygtighedsmæssigt, etisk, så er historien god. Og det var personligt det, som motiverede mig meget til at gå den her vej. Så det er det her med også selvfølgelig, at vi går en fremtid med, hvor at man jo spiser mindre kød. Jamen, hvis man skal erstatte kødet, så synes vi i Future, også der producerer tempeh, at du skal erstatte det med ordentligt. Hvor at meget af det, som der er på markedet nu, jamen det er super forarbejdet og sammensat, og prøver at være noget, som det ikke er. Vi producerer et basisprotein, hvor tanken er lidt, at det er sit eget. Så i stedet for at finde et substitut, jamen, så kan du vælge vores, som har nogle gode egenskaber.